velkommen til den her video. I dag skal min nye hest, nu kan jeg jo egentlig godt sige hvad han hedder, eftersom at, den her video først vil blive lagt op, når han er gået igennem og når han er kommet hjem. Han hedder Sabil Severo, og han vil egentlig bare til daglig blive kaldt Zack. Men dyrlægen har lige ringet, fordi i dag der skal han handelsundersøges, og hvis han går igennem, så ændrer vi ham i morgen eller i overmorgen. Så nu skal jeg op til Harlbæk, der hvor han står tæt med Harlbæk. Og dyrlægen lige ringet, så jeg vil hellere skynde mig at komme i gang, så vi kan komme af sted. Det er min hund, han hedder Figo. Ind med dig. Så godt. Og min fløjte nøgler med en serie, fordi ellers så bliver det altså væk. Nå, pause. Den har ikke nogen aircondition. Det er mega varmt i dag. Så vinduet er åbent selvfølgelig, det er klart. Og jeg hører musik samtidig. Men i så fald, vi er på vej til der, hvor Zack står. Fri som en fugl, når du flyver med mig. Og når jeg hejser mit sejl, er du klar til at følge min vej? Så nu skynder jeg mig ind til dyrlægen og får taget den handelsundersøgelse. Jeg krydser fingre imens, så vi ses bagefter. Og her står han. Jo, goddag. Han er så sød. Så er vi færdige med handelsundersøgelsen, og jeg sidder lige nu ved en Superbrus. Jeg har lige været inde og hente noget drik, fordi det er sindssygt varmt. Og jeg har selvfølgelig hentet iced tea. Det er gud. Jeg elsker det så godt. Men han gik selvfølgelig igennem Zack. Der var ingen problemer. Han havde bare de 2 udløbstænder, det var det eneste. Og så var han en lille smule fransk fod. Jeg ved ikke helt, hvad det hedder. Men det der, hvor de står lidt indad, som godt kunne rettes op med smeden, det vil ikke være noget problem overhovedet. Så det er super godt. Så nu er jeg på vej ud i Lundmøllen. Der er jeg lige over en times kørsel, fordi at jeg jo har været op og fået en handelsundersøgelse. Nu skal jeg hele vejen til Fuglebjerg, og så skal jeg ud til Lundmøllen. Så har jeg lige været i Lundmøllen, og jeg har købt en masse foder. Som I kan se, så er bilen godt fyldt op. Men jeg har købt Brogerens Husarnemix, åbenbart, og noget naturmysli og noget protein til ham, fordi at han er lidt tynd. Så har jeg købt en spand til mine striler og sådan noget. Og bare nogle striler til ham og sådan lidt forskelligt. Det blev faktisk ret dyrt, så jeg håber, at han tager masser på nu med alt det foder, jeg har købt. Så vi krydser fingre, og så skal jeg faktisk bare lige ud i den nye stald og sætte alle tingene af. Og så er jeg endelig færdig for i dag. Så lad os komme videre igen. Lige nu så holder jeg ud for min mors arbejdsplads. Hun skal nemlig bruge bilen, det vil sige altså i Slagelse. Jeg vil egentlig have kørt ud med alt foder ude på der, hvor Zack skal stå, men det må vente til aften. Så det gør jeg lidt senere. Men det er også fint nok, for så kan jeg komme ud og sole mig. Har lige fået en lille pause for den her bil. Så lige nu sidder jeg egentlig bare og hygger. Og nu kommer hun. Så er jeg endelig kommet ud i stallen, og nu skal jeg egentlig til at læse alt foder af herude. Ja, og så er der klar til de næste par måneder. I kan lige se den boks, han skal stå i. Det er denne her lille fine en, tæt på døren. Og så er der et fint vindue. Okay, så kan I se det frem for, at det bare lå i bilen oven på hinanden alt sammen. Først har jeg købt nogle fiberpiller. Eller fiberpiller, proteinpiller. Det står her. Performance fiber. Fra det her mærke, som jeg ikke helt ved, hvordan man udtaler faktisk Sankt
Hippolyt. Hippolyt. Store hippolyt. Altså, jeg ved det ikke helt. Noget af den stil. Og så har jeg købt naturmysli her. Som dufter rigtig godt og skulle være rigtig, rigtig fin. Og så har vi købt Lucerne Mix fra Bogoven, og den skulle have omkring, der mener, at de sagde 10% olie, hvilket vi synes var rigtig fint, eftersom han skal tage lidt på. Og grunden til, at vi har købt det her som ekstra, og ikke bare kun det der, det var fordi, at han skulle have nogle flere proteiner, hvis han skal kunne sætte ordentlige muskler. Så ja, det er det, vi lige har købt de næste måneder. Og her kan I se boksen lidt bedre, tror jeg måske. Der er et fint vindue derovre. Og den trænger til at blive større af. Den der tror jeg måske, jeg piller ned. Synes jeg ikke rigtig, der er nogen grund til, at den synes, den fylder i stedet for. Så den tror jeg, at jeg får pillet ned. Altså den her. Og så noget til noget sliksten. Det er faktisk en god idé, men de går på døgnfor lige nu. Og krybben. Det kunne måske også godt være, at vi skifter den ud med en anden krybbe. Det ved jeg ikke helt endnu. Og en vandkop. Som I kan se, så er det sådan rimelig støvet. Yes. Det var alt for denne gang. Tusind tak, fordi I så med, og jeg glæder mig mega meget til at få den her hest hjem. Jeg laver også en introduktionsvideo til den, som jeg sagde tidligere, og den vil jeg selvfølgelig også lægge ind på min YouTube-kanal her, som I kan se, så husk at subscribe og like den her video. Så tusind tak, fordi I så med. Hej hej!